Vi er eksponent for Danfoss-værdierne. Siden grundlæggelsen i 1933 har Sønderjyllands største virksomhed Danfoss fungeret som mere end bare en arbejdsplads. Den tiltrækker medarbejdere fra hele verden, samler egnen og støtter uddannelse, kultur og samfundsudviklingen. Alle de værdier, der er i at have indsigt i naturvidenskab, det at forstå de store sammenhænge og sådan noget, det har lidt ringe kår i vores traditionelle uddannelsessystem. Det er i hvert fald brug for at supplere det, der sker i dag. Senest har virksomheden taget initiativ til oplevelsesparken Danfoss Universe. Leg, det er simpelthen den første forudsætning for, at man lærer. Det at sidde stille og lytte til envejsundervisning, det er sjældent det mest befordrende undervisningsform. Det at lege, det at være fysisk aktiv, det at kunne relatere tingene til noget, man kender i forvejen til sin hverdag, så har man rigtig mange af de vigtige elementer for, at reel læring kommer til at foregå. Og det er jo det, der er formålet med det hele. Der er ingen tvivl om, at det at tiltrække kvalificerede medarbejdere, ikke mindst til et område som Sønderborg og den kreative klasse, der er rigtig mange elementer, der betyder noget. Det, at der er en attraktion som Danfoss Universe, det borger for et engagement og en ambition om at gøre noget anderledes ved formidlingen af naturvidenskab og teknologi. Danfoss er et skoleeksempel på de store forandringer, den danske industri oplevede i 50'erne. Forbilledet var den amerikanske bilindustri, hvor de danske ingeniører og arkitekter studerede og kopierede deres amerikanske kolleger. Danfoss udvikling fra enkeltmandsfirma til international koncern skyldes en strategi, der dels bygger på ihærdig og vedholdende produktudvikling, hvor miljø og energibesparelse er nøgleordene, og dels på målrettede salgsfremstød. Denne strategi er en arv fra grundlæggeren Mads Clausen. Han døde i 1966 og fik en statsmands begravelse. Han fremstår stadig som en myte. Denne myte underbygges solidt af virksomhedens sans for storytelling, det bevarede interiør fra fødegården og af Mads Clausens kontor på 11. etage i Danfoss hovedbygning. Kontoret er indrettet af hans kone Bitten, kort før hans død, og vidner om, at hele verden var Mads Clausens legeplads.